Velkommen til Korlivs videomanual nummer 2. I den her video lærer du at oprette et arrangement i Korlivs kalender. Du vil kunne se arrangementet under din lokale stiftkreds på korliv.dk, som her er vist med Aalborg Stiftkreds. Først logger du ind i Backend. Du finder link til login i den mail, du modtog med denne her video. Og igen så har jeg lånt Aalborgs login. Når du er logget ind, så klik på de 3 prikker ud for stiftnavnet og vælg arrangement. Du står nu på fanebladet indhold. Her skal du indtaste overskrift og beskrivelse af arrangementet. Detaljer om tid og sted med videre, det sker under andre faneblade. Du indtaster her en overskrift, en underoverskrift. Det er en kort beskrivelse, som vises i listevisningerne. Jeg vil faktisk foreslå, at du her bruger den samme tekst som i den korte beskrivelse til kalenderen. Så sætter jeg lige ind her. Vær opmærksom på, at du ikke skal indsætte teaserbilledet, og i brødteksten beskriver du i detaljer arrangementet. Gå til fanebladet arrangementsdetaljer. Vælg start- og sluttidspunkter for dit arrangement. Og hvis ikke du kender klokkeslættet, så vil jeg foreslå, at du slår tidspunkterne fra her, så de ikke vises i kalenderen. Du kan jo sætte dem til, når du kender de eksakte tidspunkter. Lokation, her skriver du sted og den præcise adresse. Og under den korte lokation skriver du bare bynavnet. Under tilmeldingslinket, der indtaster du den mailadresse, man skal tilmelde sig til, som er angivet her. Indsæt det. Og under pris for henholdsvis medlemmer og ikke medlemmer angiver du selvfølgelig en pris. Og under yderligere oplysninger kan du komme med alle andre praktiske oplysninger. Så mangler vi bare lidt info til Google og et billede, så du går op på fanebladet navigation. Og under metabeskrivelse, der vil jeg anbefale, at du copy-paster teksten fra din underoverskrift herovre under indhold. Så var der lige en kort beskrivelse. Det er i mange tilfælde nok. Og paste den ind her. Indsæt et billede til arrangementet. Det bliver så Dorte her. Og når det er på plads, skal du bare gemme og udgive. Åbne en ny browser på Korliv. Og igen under om Korliv, stiftkredse, Aalborg, finder du så i kalenderen børne- og ungdomsstævne, som vi lige har lagt ind. Du kan klikke på yderligere detaljer, og så var det her.